Okay, mit problem er, at nu, jeg vil gerne ringe op til Michael, ikke? Ja. Og nu har jeg tastet nummer ind. Jeg kan ikke finde ud af, hvornår den ringer og optager. Nej. Men altså, der er faktisk 140 sider i den her, så det kommer til at... Altså, kan du ikke bare læse dem, og så fortælle mig, hvad jeg gør? Inden du ringer, øjeblik. Hej Michael, det er Anders. Gider du ikke ringe til mig, fordi vi har fået et kamera for noget, der hedder Lommefilm, og vi skal lave en trailer til dem, og jeg har ikke nogen idé. Og nu lyser den røde, den tror jeg ikke skal lyse. Okay, har jeg lagt på nu? Det... Jeg tror... Jeg kommer aldrig til at finde ud af det lort her. Michael, det er Anders. Er du ikke sød at ringe til mig? Det er om det der Lommefilm. Ring til mig. Hej. Hvad kan jeg gøre for dig, Jane? Jamen, jeg vil skilles. Du kan sgu da ikke blive skilt for Rocco. Jeg har lige betalt for jeres bryllup. I har lige været i Honduras i 6 uger. Hvad fanden er problemet? Den her størrelse, ikke? Den vender man sig bare ikke til. Ej. Rocco got a big dick. Rocco. I'm gonna bang her. Rocco. Stop nu af, Jane. Hej, du har ringet til Michael Wulff. Læg en dejlig besked. Michael. Hvad nu? Du bliver nødt til at komme. Kom. Hvad nu? Nej. Dolf. Du er det, man får, når man parer et ord med facet fra en hobbit. Og det er indiskutabelt. Sådan er det bare. Han er ikke farlig. Dolf, hold op med Det det er meget belortet ud. Dolf, Ligner en hippie. En formningslærer. Hvorfor bruger I ikke bare nøglen? Den er lige der. Lås op sådan der. Dolf, kom her. La. Det er det eneste, jeg kan høre, når du siger. Hej, du har ringet til Michael Wulff. Læg en dejlig besked. Hej Michael, det er Anders. Hvad hedder det? Er du ikke sød at snart ringe til mig? Fordi jeg kan overhovedet ikke finde på noget sjovt til det der Lommefilm. Det er mega nederen, og du skal have det i morgen. Vær sød at ringe til mig. Hej. Michael! Øjeblik, Michael! Øjeblik! Hallo? Hallo? Anders? Anders, er du der? Kan du høre mig? Anders? Det er Wulff. Er der nogen? Anders, jeg kan se, at du har ringet. Er du der? Kan du høre mig? Hallo? Hallo, Anders? Det er Wulff. Hvad sker der?